Jeg står her på Edit House lige nu, hvor vi sidder og klipper vilddyr. Tænkte jeg lige ville vise, hvordan det står til herinde. Ja, det tænker jeg også. Det tænker jeg også. Bare helt fucked ud. Undskyld, hvad? Det er udbruddet, de 10 mand. Kom så, Sæk. Kom så, Andy. Det vil være kærkommen for Liquigas, hvis Brian Vandor, han skulle gå ind og vinde den her etape. Det er det hold, der har vundet næst færrest præmiepenge.